Sikke 100.000 mål, der er her. Dør man så ikke, hvis man tror ved det? Det gør du ikke. Og hvorfor gør man ikke det? Når du dør af 230 volt. Han siger det, for, jamen bare forklare det, fordi det er statisk. Det ved jeg ikke. Nå. Men det finder vi ud af. Det er ikke så lyset. Må jeg ikke prøve at sætte min hånd op? Vel lidt, det skal nok få noget til. Yes. Sker der ikke mere end det der? Jeg vil godt være den første, okay? Okay, nu kan jeg bedre sige mig så. Læg mærke til farven først. Prøv at lægge mærke til gnistens farve. Det er en anden ting, det er, at hvorfor gnisteren, hvorfor opstår lys? Jeg siger det på fingeren. Jeg kan få snød helt herude. Ja. Jeg mærker det. Nu vender vi den der. Wow, den er blevet varm. Prøv at støde, du falder om på jorden, du falder om døren. Hold over hans øjne. Hold det, Mads. Hvad så? Ej! Nej, det gør han ikke. Jeg kørte lige før. Jeg fik en hand i det. Stop. Nå, den skal jeg. Prøv. Okay, jeg hopper. Det er en teori, prøv det. Vi eksperimenterer det. Kan jeg hoppe? Kom nu! Au! Jeg skød dig! Au! Hvorfor fik jeg stød? Jamen, det er faktisk... Han er ikke godt... Ja, jeg er lønne. Skål! Bare med hold, jeg troede, at han har hold. Det er simpelthen en måske. Jeg siger! Jeg siger! Vi skal få et skæmpe. Nej, det kan jeg. Det kunne gøre, at vi skal være. Mads! Fuck! Ja! Kom nu!
Okay, vi gør det faktisk sammen.